Så jeg sidder her og venter. Og jeg venter meget spændt, fordi faktisk lige ude bag ved muren, der er der 180 skolebestyrelsesmedlemmer, ledere og lærere og forældre i gang med at diskutere fremtidens skole i Viborg. Det bliver meget, meget spændende, hvad det er, de peger på, hvad det er for en retning politikerne skal gå, når vi skal til at kigge ind i fremtidens skole. Vi har haft 2 workshops før den her, og vi har haft det ene formål med vores workshops, at vi rigtig, rigtig gerne vil blive klogere. Vi vil gerne vide mere om, hvad god skole er, og hvad fremtidens skole er. Jeg er sikker på, at vi, når vi når frem til september måned, hvor politikerne de skal lave noget strategi på fremtidens skole, så er jeg sikker på, at vi er blevet klogere hele vejen rundt. Og det vi når i dag, det er, at skolebestyrelserne de får noget materiale, som de skal arbejde med i august måned, så vi lige får det sidste pift fra skolebestyrelserne i forhold til fremtidens skole.